De psykisk syge skal have bedre vilkår. Sådan lød beskeden til politikerne fra de psykisk syge og deres pårørende ved en demonstration i København i dag. En psykisk syg kvinde spændt fast i en sygeseng, og en flok syge og pårørende ude i kulden for at gøre opmærksom på et problem. Vi har brug for noget mere hjælp, noget mere behandling, mindre medicin. Susie Pedersen er skizofren, og hun har oplevet på egen krop, at det er svært at få den rette behandling som psykisk syg. Man kommer op der på psykiatrisk skadestue og siger, at jeg har det helvedes til, og jeg vil begå selvmord, og så fik jeg uddelt fire sovepiller, tror jeg nok, og så kunne jeg ellers bare gå hjem. Det er blandt andet den slags situationer, de demonstrerende vil sætte en stopper for. Derfor stillede de op foran Christiansborg med lys og bannere. Socialordførerne fra SF og Socialdemokraterne talte til demonstranterne. Hvorfor har vi så børn og unge, der ikke kan få behandling i vores psykiatriske system? De er enige i, at det er på tide at sætte fokus på denne gruppe. Gruppen af sindslidende er en meget vigtig, men også meget overset gruppe. Det er mennesker, der ofte lever i nogle meget svære livssituationer, og vi prioriterer dem slet ikke højt nok i vores samfund. Det er også dem, der bliver svigtet år efter år, fordi det er en gruppe mennesker, som ikke er i stand til at råbe op selv, fordi der er så meget tabu omkring det. Susie Pedersen håber, demonstrationen gør en forskel, for hun er enig i, at det er svært at stå frem, når man ikke er rask. Vi stiller os jo ikke som regel op. Vi er jo derhjemme og er bange. Demonstrationen fortsatte mod Rådhuspladsen. Og demonstranterne de ønsker blandt andet behandlingsgaranti og flere sengepladser, og der blev også demonstreret i Aarhus og i Odense.